Begynde. Begynde. I skole. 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 Skaldighed, skoldhed, skumfidus, skumbanan, skumslik, skolepenter, skrabelod, skolekridt, sko. Skoletaske. Han skal jo bare have sig en skoletaske. Den har jeg da købt. Lis, du er pragtfuld. Hør så her, knægt. En skoletaske, ikke? Det er jo sådan en med skolebøger, madpakke, penalhus, blyant, blyantspidser, viskelæder og lineal. Da. Skoletaske. Ja. Ikke bide i den, du skal da tage den på. Ja. Valdemar, du skal jo tage tasken på ryggen, ikke? Tag tasken på ryggen. Op og stå. Ikke på tasken. Nej, altså, du skal jo bare tage tasken på, ikke? Tag nu bare tasken på. Ikke Bertel. Skoletaske. Ja. Du skal i skole med din skoletaske, og du hedder slet ikke Bertel, du Nej, Valdemar, altså, hør nu her, ikke? Det er jo lige til. Altså, her på tasken, der sidder der det, der hedder en rem. Fra den ene ende til den anden ende, ikke? Så tager du lige den ene arm, ikke? Ind igennem remmen her, op og få fat på den.